Og velkommen til en ny episode af min Let's Play fra Eurotruck 2 med ProMods. Vi har et projekt i dag, der hedder Køb nye lastbil. Så vi skal ind og kigge til lastbilforhandler. Og vi skal herned til Holland ind og købe en Scania. Og der har vi en super, super scan. Så vi skal ind og have sat en større motor i. 412 heste. Og en anden gearkasse. Og vi skal have den malet. Og vi skal have lufthorn på. Sådan der. Og nogle andre spejle. Og hvad kan vi mere gøre? Vi kan sætte nogle skørter på. Vi kan sætte navnskilt i. Kan vi gøre mere? Vi kan sætte sådan nogle der på. Kan gå ordentligt. Ved ikke, nej, kan vi ikke. Det er ikke lige det hele, der virker på den her. Nej. Hvad er det, den fjerner vi igen. Ufang. Hvad skal vi tage? Nej. Mikro. Det ser godt ud. Sådan. Og så går vi ind i bekræft. Og køb. Og grunden til, at vi har råd til det her, det er fordi jeg har været i banken og lånt en masse penge. Hvorfor blev det sandt den centurie? Ja, det var ikke det, der var lige var planen. Men så skifter vi bare lige lastbil. Ej, hvor er det fint. Sådan. Det er næsten lige ude at se. Ja, så fint. Den kan også starte. Fantastisk. Bare super. Sådan der. Det lyder da meget godt. Ja, vi skal over og have vores trailer på. Så er der lys på.
Sådan. Turbo, jeg kan være. Sådan der. Og så skal vi lige have ringet op til kørselsledelsen og høre, om de har et eller andet til os. Det er Holst Trans. Jeg vil høre, om I har et eller andet til mig, som jeg kan køre med. Jamen, det kan nogen. Det ser jeg på. Det er godt. Hej. Jamen, vi var så heldige, at vi skulle prøve at køre over på den anden side af vejen. Der skulle de have et eller andet til os. Men hvad det er, det ved jeg ikke. Så nu prøver vi at køre herover. Sådan. Oh, lille længe. Der. Så ser vi, hvad de har til os. De har noget kortprodukter. Skal vi lige prøve at se. Gør lige sådan der. Fordi det var et eller andet med. Det var det nemlig. Det var nogle prefikerede trapper til TNT. Så den tager vi. Så skal vi herom og læse. Den virker fint, den turbo der er. Ja. Kører vi herinde og får læsset. Sådan. Holdt. Slukke. Læse. Sådan. Så er vi simpelthen klar. Til og fræse mod Antwerpen. Sådan. Så skal vi herud og til venstre. Så skal vi bare lige vente på, at det bliver grønt her, så vi kan komme videre i teksten. Kom så, kom så, kom så. Kom nu. Det tager lidt tid. Sådan er det.
Så blev der også grønt for os. Så der blev vi herude. Og så skal vi til højre her. Ja. Og der kommer ikke nogen, så der. Så blev vi bare. Det kunne da ikke lige finde ud af gearen, eller hvad? Bortset fra, at den trækker ikke helt vildt godt op ad bakkerne. Det vil være synd at sige. Men, skal vi af her? Jeg tror. Og der er meget heldig, at vi nu også ser. Så skulle det være gået roligt af. Her må vi køre 90. Det er en dejlig ting.
agent. Vi kan godt slå den fra. Skulle helst ikke om med traileren. On. Den bare er fuld gas. Altid husk at holde længst til højre. Og så er vi af her. Kommer vi vist derude i når du står i kvarter her. TNT. Passer jo perfekt. Vi vil bare lige have fundet, hvor vi skal læse. And... sådan der. Så kan vi bare lige køre herovre. Fik vi lidt penge ud af det. Men jeg glemte jo rent faktisk før, at vi skal have afbetalt lånet. Jeg har et lån her, vi skal afbetale. Og da. Der kan vi låne flere penge. Det må vi nok hellere lade være med. Yes, men vi skal have ringet til kørselsledelsen. Og sagt, vi er ankommet. Men nu skal vi lige have den der. Jamen. Så kan vi ringe til kørselsledelsen og sige, at alt er, som det skal være. Jamen, det er Holst. Jeg har fået leveret i Antwerpen. Jamen, alt er, som det skal være. Så jeg skal lige hen og finde mig et sted at sove. Og så ringer jeg tilbage, når, hvis der er, I har noget til. Jamen, det aftaler vi. Jeg ringer, når jeg sover. Hej, hej. Yes. Yes, men jeg har aftalt med kørselsledelsen, at vi kører hen og sover lidt. Bare have fundet... Ja, der kan vi køre hen og sove. Vi kører hen og sover. Jeg tror faktisk, vi skal ind. Sådan her. Det er faktisk... Jeg er simpelthen lige her nu, hva'?
Og så vender jeg tilbage, når jeg sover. Yes. Men nu har jeg simpelthen sov. Og imens, der har jeg besluttet mig for, at jeg vil ansætte en chauffør. Fordi jeg har jo en lastbil holdende, som ikke bliver brugt. Sådan. Må vi se, om der er nogle chauffører ansat. Der er Manuel. Ved du hvad, ham tager vi. Han bliver ansat i Odense. Og han skal køre i min gamle, fine Volvo. Sådan der. Din chauffør vil ankomme om kort tid, og vil begynde at arbejde automatisk efter afregning forudsat, at chaufføren har en last at køre med. Det giver jo mening. Men jeg har jo set, at jeg har lidt penge i overskud også, så jeg vil købe en trailer der. Så jeg nok kan køre for DSV. Og vi kan ikke få DSV. Og han skal også have godt med lys på, så han kan blive set. Og skal have nogle stænklapper på hernede. Og han skal have noget ordentligt lys. Hvad er det der? Ej, dønnen hoved behøver han ikke. Yes, og han skal have nogle ildslukker. Så den køber vi. 330.000. Og den skal til Odense. Jeps. Og så kan jeg ikke huske. Ja. Hvor til dig. Nej, han tager den selv, hvis han skal bruge. Ja. Yes, men det var sådan en lille kontorarbejde, så prøver vi at høre kørselsledelsen, om de har et eller andet. Det er Holst. Jamen, det gør jeg. Det gør jeg. Hej. Jeps, men vi har fået en tur til Frankrig. Vi skal hen og hente. Så det er sgu noget, vi er så godt. Og ser for byen. Så det rejser vi her nok. Til venstre her. Sådan. Det var faktisk næsten lidt herfra, hvor vi kom. Det går nok. Så må jeg lige passe på det. Og så skal vi ind her et eller andet sted. Ja.
Sådan. Nu skal vi se. Mener du noget køkkenudstyr? Yes. Den der. Hvor skal vi så læse den? Det er jo et stort sted der. Skal vi have? Skal vi derned? Åh, det bliver da ikke nemt at komme derned. Ved du hvad? Vi skal bakke ned. Så, det gør vi. Kør lige. Åh, det gik ikke lige så godt. Ej. Hvad sker der her? Kør lige frem her. Sådan. Hovedet ud af vinduet, så går den meget bedre. Jeg kan bare stærk. Sådan. Så kører vi lige op her. Sådan. Må vi se, om vi kan bakke ned med. Åh, men ikke, hvis vi tager en stille rulle. Skal vi nok så tæt på herovre som muligt. Så skal vi lige ind i kabinen og over og kigge. Ah, kommer vi for tæt på. Sådan der. Skal vi lige lidt tættere på herovre. Det er med ikke meget plads. Må vi kunne se her. Skal vi følge med her? Det er ikke nemt der. Ah, tror jeg det lykkes. Så lykkes det. Håndbrems, sluk og læse. Jeps. Så er vi klar. Og vi kunne da også tage en anden vej, kan jeg se. Nå, vi skal ikke altid tage den nemme vej. Det bliver roligt kedeligt. Nå da. Og så kører vi ved herovre. Må vi lige se, vi må skue på motorvejen. Yes. Så kører vi ned til venstre. Så skal vi simpelthen bare ud af Antwerpen. Åh, han kunne da godt
lige at give det lidt plads. Ja, så får vi noget betalingsvej herovre, så. Eller er det kun den ene vej? Nej. Arne. 142 kroner. Ja. Skal vi bare fremad igen. Når det fint tilbage. Så. Yes, så vil jeg fræse til Frankrig. Så vi ses senere. Tænker jeg. Vil jeg nok køre en timelock. Vi kan lige tage svingene her og se, hvad vi lige gør. Yes, men vi ses senere. Yes, så er vi kommet til Frankrig lige om lidt. Nej, vi er faktisk kommet til Frankrig. Så vi har 40 km igen. Det er jo rart, når vi kører hernede, så må vi køre 90 på motorvejen. Så sker der lidt mere. Her skal vi bare fortsætte livet. Det er dejligt med ikke så meget trafik. Så det kører jo bare det ud. Så tror jeg, vi skal fra herhen. Ellers så er jeg super glad ved den Scania her. Og jeg havde jo ønsket, at en Scania kunne forstå på mange. Og jeg ser med dig, elsker Scania. Så nu har I fået en Scania. Så er der jo ikke noget brugt over. Eller hvad? Skal vi lige rundt der. Du skal drinke. Der er vi da lige om et øjeblik. Det var ikke længe. 4 km.
så bremser vi. Rundkørsel, så skal vi fortsætte lige over. Sådan der. Så er det til, at vi skal ned til højre, ja. Så må vi godt skifte. Jeg kom for at kigge på kulørte lamper. Og da. Til højre og til venstre. Venstre hånd et eller andet sted. Skal vi se. Den skal den der. Og der er ikke meget plads. Jamen, hvordan kan vi klare den? Det tror jeg helt bestemt. Det tager ikke længere. Sådan. Så fik vi læse af. Og vi fik lidt penge i kas. 40.000. Det kører bare. Så må vi heller lige få ringen der sagt, vi har fået leveret. Så der er styr på det. Det er Holst. Jamen, vi har fået leveret varen her i Frankrig. Så jeg ringer lige tilbage, når jeg er klar til at tage en ny opgave. Det er godt. Ah ja. Yes, men det var hvad jeg nåede for i dag. Håber I har nydt det her se på. Jeg er i hvert fald nyt at lave. Så, vi ses en anden dag. Hej hej.